er mit tryggeste sted? Hvem passer ind på mig, når mit værste mareridt er blevet til virkelighed? Hvem er de egentlig for mig, når jeg føler mig glad? Her i kulden fryser jeg ihjel, og alt jeg ønsker mig er for enden af engel. Der hvor løgnene forsvinder og drømmene begynder at tage mig hjem. Der hvor mørket ikke kan nå mig, så langt fra det jeg kender, og hvor jeg kan føle mig fri. Tag mig hjem til det sted jeg længes efter, der hvor himlen altid er blå.